far. Hvad fuck laver du, mand? Du er syg i hovedet! Spaghetti kødsovs. Tror du, vi er 3 år gamle, eller hvad? I psykologer, ikke? Vi trækker cola på hovedet. Det er fuldstændig umuligt. Jeg er bange for, at jeg ligner min far. Du er ikke afstumpet, Mathilde. Men du er tyk. Hvad? Ja, du er en lille tyk spejlpølse.